Velkommen til Verdun. Verdun, det smager af, ja, selve ordet, det smager af død. Død. Og er der død. Helvede ved Verdun i Nordøstfrankrig var et af de største slag under 1. verdenskrig. Her lå soldaterne under umenneskelige forhold i 300 dage i året 1916. 300 dage. Og det var en udsigtsløs, og det var en meningsløs skyttekravs- og udmattelseskrig, som egentlig ikke fik nogen egentlig vinder. Og samlet set, ja, så mener man, at der faldt mellem 700.000 og 1 million unge soldater her på de her slagmarker i Verdun. 700.000, prøv lige at, det er godt nok mange soldater. Der var også flere sønderjyder, der faldt her. Danske sønderjyder, de var under tysk besiddelse dengang, og de var altså tvunget i krig for Tyskland, så der også, ligger også sønderjyder her begravet. Slaget ved Verdun blev symbol på de uhyrelige og forfærdelige måde, som hele 1. verdenskrig blev udkæmpet på. Og bagved, ja, det er Lozère Douaumont, kirkegårdens benhus, det berømte nekropol. Og den huser 130.000 soldater på begge sider, som det ikke var muligt at identificere. Så derinde, der ligger simpelthen bare knogler af 130.000 soldater. Det er meget, meget skræmmende. På selve kirkegården her har man kunne identificere 15.000. Det er mest franskmænd, der ligger.